Jeg har hørt skraldespanden, der lød bedre end døren på den her Aygo. Kig ned i motorrummet, drenge. Hvor er du henne? Der. Jeg har aldrig forstået, hvorfor de ikke kan lave de der håndtag orange. Hvor svært kan det være? We have to make it difficult to people to find out how to open the hood. Det her, det er en meget lille motor. Hvor er du henne? Der. Det ligner blindtarmen på en BMW-motor. Den har fået 3 ekstra heste, men man kan ikke mærke dem. Til gengæld så lyder den godt. Der var den igen. Lyden af skraldespand. Designet er der sådan set ikke rigtig noget galt med. Det går lige lidt tid, før du finder omdrejningstælleren, fordi den sidder herude og ligner benzinmåleren. Materialerne er ringe, og sådan er det jo bare en billig bil. Men altså, hvor meget bil får du for 120.000 kr. Inklusive afgifter? Her har du Kilesko. Klimalæg. Åh, mine damer og herrer. Den har også lædersæder. Det er rent faktisk læder. Måske ikke den dyreste slags, men det er læder. Så har den sørme også Android Auto og Apple CarPlay. Tjek for mulige farer. Ulve for eksempel. Og så fordi det er en Toyota, så er der jo altid 3 års garanti. Og så har du bare været glad. Hvorfor er det, at Toyota ikke kan finde ud af at lave dem her i plastik? De trykker dem ud i plade, som de gjorde for 40 år siden. Skidte ruster for helvede. Det sidste, man laver i en bil, det er bagagerumsafdækningen. Der kommer en ingeniør og siger, vi glemte noget. Bagagerumsafdækningen, så siger de andre, nu igen. Men her virker det rent faktisk, som om de har tænkt over tingene. Når du skal af med den, så smider du den bare hernede i bunden. Til gengæld kan du ikke have din svigermor i bagagerummet. Så bliver hun sur. Er I klar til at springe lydmuren? Altså, ikke med fart, men med støj. Toyota påstår, at den er blevet bedre. Det er Toyota ret i. Efter det andet facelift er det lykkedes Toyota for bilen til at støje mindre. Og selvom den er lille, så lyder den godt. Det lyder som en lille Porsche. Meget lille Porsche. Ja, faktisk så lyder den bedre end den her. Men det er lidt snyd, fordi hestekræfter, dem er der ikke mange af. Det er der, du får brug for omdrejningstælleren. Fordi de der 72 heste, den har, de skal vrides ud af den. Aygo er faktisk en ret underholdende bil, og det ligger sådan simpelthen i, at den er lille. Det kan godt være, de er pappede. Det kan godt være, de er tarvelige. Små biler er per definition sjove. Udover at være relativt sjov, så er den også så billig, at selv flaskedrengen nede i brugsen kan være med. Fordi Toyota har jo måske markeds bedste finansiering. Du kan få sådan en bil som den her for 1130 kroner om måneden. Det betyder, at selv sådan en som Lukas, der står med kameraet, har råd til sådan en her. De lave priser forudsætter dog, at du finansierer den hos Toyota over 7 år. Men 7 år med en Aygo, ikke? Ja, det bliver i hvert fald nok problemfrit.